Og så lavede vi tagetesbed derover, og så et spisebed der med blåbær og immerbær. Det vil jo også være smukt op til jul på stjerner. Ja. Altså farvemæssigt, ikke også? Og så roserne kommer i højden der. Ja. Det er den samme rose, og den skal klippes i cirka en halv meters højde. Når den er vokset til, så bliver det sådan ligesom en kube med flotte røde blomster næsten hele sommeren. Roserne, de skal gro ud over, komme op herinde og så gro ud over stativet. Ja, hvilken farve har det? Den er lyserød. Ja, meget smuk rose. Ja.